Alle grækere forstår nydelivet, og vi lever, når vi danser sorbadans. Og det betyder ikke, at det bare er givet, at vi også har en økonomisk sans. Nej. Vi går ikke så meget op i det med penge. Det er ikke der, at det vigtige det er. Nej. Vi skal leve livet. Både godt og længe. Vi skal nyde det, så længe vi er her. Men vi indrømmer, at vi skylder EU rigtig mange tak. I har gjort, at vi har undgået et krak. I har lige Lunders 1000 milliarder. Det er nemme rigtig mange penge. Måske I kunne have brugt dem til noget smartere. Ah, det finder I nok ud af inden længe. Vi vil putte alle de mange dejlige kugler ned i statskassen, for den er fuld af huler. Hvis vi rigtig får dem proppe, så vil hulerne blive stoppet. Eller også, så vil pengene bare forsvinde der. Og så vil vi rigtig gerne låne nogle flere. Vi har fået mig skæld ud. Ja, vi er blevet hånet. Ja, de sagde, det var en frygtelig situation. Vi skulle vise, at vi var værdige til låne. Vi skulle også holde op med korruption. Ja. Men når man har korruptionen under huden, og er vant til, at kontanter ordner alt, så kan man faktisk ikke leve uden. Ja, det er så noget af det, vi ikke har fortalt. Vi skulle bare love EU, at vores underskud skulle væk, og så sendte de den kæmpe store check. I har lige Lunders 1000 milliarder, og vi takker himlen for, at det er sket. For når det der med at bruge penge starter, skal I se den græske effektivitet. For nu har vi vores egne ben at stå på, og så får de penge hurtigt ben at gå på. Skønt vi strammer på budgettet, ja, så har I måske gættet. Det er mærkeligt, hvordan det altid går. Vi har en kæmpe underskud hver eneste år. I har lige Lunders 1000 milliarder. Det er utroligt, at I overhovedet kan. I kunne bare tage en tur herned på charter. Ej, I behøver ikke købe Grækenland. I har sagt, at vores politik den er farlig. Og dem, der styrer Grækenland, er uansvarlige. Men hvis vi ser på en investering fra en ansvarsfuld regering, må vi spørge, hvem ville låne os denne sum? Ja? Og fortæl mig så lige, hvem der var de dumme. 1000 milliarder, tak for lån. 1000 milliarder, tak skal I have.